Hvad er det, der gør Borup til den muligvis bedste by på Sjælland? Er det beliggenheden, den flotte natur, de mange foreninger og forretninger, eller nabofællesskabet og sammenholdet mellem borgerne? Måske er det bare en kombination af det hele. Den unikke Borup-ånd. Ja, det som gør Borup til den, den er i dag, det er dig. Dig, som bor her. Dig, der handler i butikkerne. Dine børn, der går i en af byens skoler, og i sin fritid dykker fællesskabet i en af de mange foreninger. Du ved det måske endnu ikke, men du er allerede en del af Borups ånd. Og Gud skal lov for det. For Borup er en perle midt i Sjællands prægtige natur. Det er nemt at komme hertil, om det er med bil eller offentlig transport. Erhvervslivet blomstrer, og her tænkes kreativt og innovativt, og vi hjælper hinanden. Og vi vil også gerne hjælpe dig. Driver du virksomhed i Borup, eller går du med planer om dette, så tøv ikke med at kontakte os, men pas på. Måske bliver du lige så afhængig af byen som os, der bor her. Bliv en del af Borup. Her værner vi om hinanden.